Mijn eigen hoeven heel normaal niet. Men houdt geen 5 uur mijn lijn. Og så møn en ham med kælling i dag. Jamen, jeg lyver kraftigt, mand. Nej, men jeg tror på dig. Ja? Yeah. Jeg tror på dig. Har I ikke en smøg? Du er hård i filten. Ja, det er... Og så er jeg ikke sjovt, mand. Du slår til tæven, gør dig. Har I ikke en cigaret? Nej, men jeg tror, du er hævlig, selvom du er lige derinde. I skal overhovedet tage noget ild. Vi skal have noget ild, og det er helt sikkert.